Mikkelsen. Det er godt indlæg, og det er fremragende mål af OB til Bali, der smadrer den og gør det til et. Et superløb af tegn i feltet til Bali, og det er også en klasse afslutning. Godt indlæg og ind i Odense. Kommer her, han tager lang tid om at slå den ud i Tverskov, men den ligger fint. Det indlæg, der kommer her, fuldstændig umarkeret. Det må vi også sige, for der er masser af OB omkring. En seks spillere, tror jeg, omkring Jebali, og der er ingen, der går ind og tager ham. Og der viser han i hvert fald, at han ved, hvor målet det står, og det har vi heller ikke været i tvivl om, at han...